En dag kom der nogle farisæere og skriftlærte fra Jerusalem for at holde Jesus under observation. De lagde mærke til, at nogle af hans disciple spiste med vandhellige, det vil sige uvaskede hænder. Jøderne, og ikke mindst farisæerne, var nemlig meget nøjeregnende med at overholde forfædrenes overleveringer. Blandt andet de mange forskrifter for, hvordan man skulle rense kobberskåle, kander og krus, som var blevet urene, og hvordan man skulle rense hænderne på en bestemt måde, når man kom hjem fra markedspladsen, eller når man skulle til at spise. Farisæerne og de skriftlærde spurgte nu Jesus, hvorfor følger dine disciple ikke de regler, vores forfædre har pålagt os? De spiser jo med vandhellige hænder. I er nogle hyklere, udbrød Jesus. Det er sådan nogle som jer, Gud har talt om i profeten Esajas bog. Dette folk ærer mig i det ydre, men deres hjerte er fjernt fra mig. Det er forgæves, de dyrker mig, når deres lære blot er menneskebud. De ord passer på jer, for I tilsidesætter Guds bud og følger menneskelige traditioner i stedet for. Hvor smukt er jeg at ophæve Guds befalinger for at kunne overholde jeres egne traditioner. For eksempel gav Moses jer følgende befaling fra Gud. Du skal ære din far og din mor. Han sagde også, den der forbander sin far eller mor, skal dø. Men I hævder, at hvis blot man siger til sin far eller mor, det du skulle have haft, vil jeg i stedet give som gave til templet, så har man lov til at lade være med at hjælpe sine forældre. På den måde ophæver I Guds ord til fordel for jeres egne traditioner. Det er bare et eksempel ud af mange. Så kaldte Jesus folk sammen og sagde, hør nu efter alle sammen. Prøv at forstå, hvad jeg siger. Det er ikke det, som udefra kommer ind i et menneske, der gør det urent i Guds øjne. Tværtimod, det er det, som kommer ud inde fra mennesket, der gør det urent. Lad dem høre, som har ører. Jesus gik derefter ind i det hus, hvor han holdt til, for at slippe bort fra folkemængden. Og hans disciple spurgte ham, hvad meningen var med det billede. Forstår I stadig ingenting, sagde Jesus. Så hør her. Det er jo ikke den mad, som udefra kommer ind i et menneske, der gør et menneskes tanker urene. For maden kommer ned i maven og forsvinder ud igen. Ved at sige det, erklærede han, at al slags mad var acceptabel i Guds øjne. Han tilføjede, det der gør et menneske urent, er det der udgår fra menneskets indre. Det vil sige de onde tanker, som fører til seksuel synd, tyveri, mord, utroskab, griskhed, ondskab, bedragerier, udsvævelser, misundelse, bagvaskelse, arrogance og tåbelig snak. Alle disse onde ting kommer indefra og forurener menneskene. Derefter forlod Jesus og disciplene Galilea og kom til egnene omkring Tyrus. Der fandt de et hus at bo i og ville gerne være forblevet ubemærket. Men det var umuligt. Jesus blev straks opsøgt af en ikke-jødisk kvinde fra egnen, som havde hørt om ham. Hun havde en datter, som var plaget af en ond ånd, og hun kom nu og faldt på knæ foran Jesus og bønfaldt ham om at uddrive den onde ånd af hendes datter. Jesus sagde til hende, jeg må først tage mig af mine egne børn, jøderne. Det kan ikke være rigtigt at tage børnenes mad og give den til hundevalpene. Det er sandt, herre, sagde hun. Og dog løber valpene ind under bordet og spiser de krummer, som børnene taber. Så sagde Jesus til hende, fordi du svarede på den måde, skal du få, hvad du bad om. Gå nu blot hjem. Den onde ånd har forladt din datter. Da hun kom hjem, lå hendes datter roligt i sengen. Den onde ånd var forsvundet.